hans venner, han tager dem bare ikke. Nå, I kan se, det er Dungeon and Prime. Jeg starter med den her. Desværre kan jeg ikke starte længere, men jeg starter stadig på første bane. Så godt, det skal vi gøre. Jeg kommer det godt. Godt. Nu skal vi dræbe. Nu kan man godt sætte den her mand. Det var totalt sejt. Jeg har en tredje YouTube-kanal. Og ja. Jeg spiller Dungeon Empire. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jeg håber, at 17.10, det er den ikke mere, at den ikke kommer. Og så kan vi snakke sammen på YouTube. Og videoerne kan kun blive 15 minutter indtil på et tidspunkt. Jeg ved ikke, der går 2 måneder eller noget til min fødselsdag først. Måske at jeg får det rigtige bandicam. Ja. Nok 14 minutter 33 sekunder alle de der bliver. Og totalt bror. Jeg kan ikke huske min bedste bror, som jeg har en Kog i 99 i. Jeg er totalt syg i det. Jeg prøver at tage videoer med den i går, med at jeg kan finde den. Så var det min mor, hun kunne heller ikke. Ja. Jeg tror, jeg kan skrue så jeg ved godt, hvad jeg skal sige. Hvis det skal have hvis jeg skal vise på for mig, så kræver det flere års træning. Og ja, der er helt den, der skal nå. Ja. Men det er for længe. Og jeg er røvsyg i det, jeg gør nok hellere en anden. Den er nok ikke for evigt. Jeg er fucking syg i at spille. Og sådan en, der køber mig at spille. Hvad fanden der er lavet? Det er bare kommet på. Nu skal jeg dræbes. Og så nok bliver jeg snart nok komme sådan en bosser. Der blev det der. Hvis I ikke er særlig gamle og kommer på andet, så skal jeg nok ikke se den her YouTube-kanal, fordi jeg kommer til at bande meget. Kim? Det er der vel noget, der bruger. Yes. For. Det er en for. Og så I kan se, at jeg råber dårligt meget mere. Og jeg har stadig en fjerde, den her, eller fordi han er dårlig ved. Jeg synes stadig, det er lidt irriterende. Jeg spiller bare mere ikke til at se. Jeg skal være jo Let's Play på min andre Facebook-bruger. For eksempel, og den kan jeg godt ikke. Det er ikke sammen med Nick A. Jeg finder der spor. Lad os spille. Indbane. Dum. Good. Det går rigtig godt. Hvad fanden? No, du joiner mig. Okay.
Hacker? Ej, fedest. Jeg kan godt lide det der, den hacker. Fed. Han blev bare ved. Det kan jeg sgu godt lide. Fuck, jeg er heldig at spille som en hacker. Hvor fedt. Det var helt vildt syret, det her. Jeg kommer til at bruge hele episoden på noget. Det var helt sindssygt. Fuck, nu er der joiner den anden. Fucking gælder, mand. Det skal mine ting, det her. Fuck, det bliver lækker, jo nu. Det var bare fedt. Fint med tilbage. Tjene 300 kroner. 300 måneder. Jeg skal ikke engang krydre nu. Det er bare fucking fedt. Det var helt sindssygt. Level 12. Fuck, nu begynder den lidt. Pis. Kom bare. Helt, det var mig lag. Tjing. Det var fedt. Jeg tjente 600 kroner. 700. Jeg ved ikke, om jeg er noob. Jeg pauser lige videoen med det her. Det vil nok være lidt kedeligt. Så. Det var så, jeg kigge for 7.200 til 12.717. Så skrev hackeren, der skete noget, blev sådan helt sort, og så bare væk. Og min nummer begyndte at lægge ret meget, for den er godt. Men ja. 12.000. Jeg tror ikke, jeg var inde for en uge. Jeg spiller ikke så meget. Jeg spiller faktisk et år siden næsten, jeg spillede det her. Ja. Y-A-N. I, det er ikke E-N. Y-N Oliver. Y-N Oliver. Y-N Oliver. Y-N Oliver. Y-N Oliver. Jeg skal lige have logget mit til nu. Så. Bagefter så skal jeg lave en video for en uge, så det gør mig sådan. Fuck det. Dum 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 up yeah man Jim Degen gern 16 alle i livet kigge kabel
Jeg kunne faktisk se præcis lige før jeg bare lidt mærkeligt. Godt, vi er nået til tredje bane. Ja, lad os komme i gang. Godt. Og jeg spiller sammen med en... wow. Okay, jeg spiller sammen med en... Jeg kender ham ikke. 5 kroner til mig. What? Når jeg fik 16.000, så synes jeg bare... Fuck, man. Ja, det lækker lidt. One diamond har jeg. Jeg er bare ikke noget pæt. Det er fordi jeg gerne vil købe, som jeg altid har købt. Finde Yen joinede mig. Yen Oliver og joinede mig. Ja, jeg skal nok tale lidt tydeligere. Du kunne godt høre den anden episode. Første. Der talte jeg sådan og så hacker og så det gjorde jeg. Og sådan så spillede John Dim Empire. Og så nej, jeg skal til sådan. Jeg var lidt handicappet. Jeg skal nok den her bane gå ret hurtigt. Men nu bliver sådan også. Så den er der også slut. Og jeg har om tiden. Fordi der står kun 1 minut og 44 sekunder. Det er fordi jeg vil klippe den sammen. Sådan så det bliver. Fordi den der. Det var den. Det var 10 minutter. Det var hvor jeg lige sagde. Jeg er gået ud. Vi ses. Og vi tager det her. Så er jeg alene. Det vil jeg gerne bossbane. Og det vil være for altid næsten. Men jeg synes, at det er ikke. Så er det Dragon. Den er Isben. Nej, den er Rosy. Ja, jeg har så klaret at være på 99'er. Jeg tror faktisk, det var 97'er. Men fuck det. Jeg havde lidt... Nej, jeg havde ikke de der Dragon-våben. Jeg havde næsten... Jeg ved ikke, jeg tror det kostede 100.000 for en. Ja, det så var det 1 million. Jeg tror det var 100.000, og jeg havde 70.000 et dollar. 70.047. Jeg tror i hvert fald, jeg var meget til på den. Ellers var det, havde jeg... Jeg var meget til på det. Så glemmer jeg kraftet med kroner. Rigtig godt, Mads. Så jeg kigger lige. Fuck that. Okay, jeg håber lige, vi kan nå den her. Kan jeg kræfte måske nu? For det kræfter mig være plat, hvis jeg starter den her, så kan jeg kræfte mig ikke nå den. Prøv så her. Fuck! Kom så. Jeg elsker at bruge specielt træ. Og bagefter kommer der kraften også lever. Jeg tror godt, at vi kan nå det. Måske. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror godt, vi kan. Så, det er det med, der er så, okay. Godt. Godt, jamen jeg siger bare, vi ses. Ha' det godt. Fuck, jeg vil sige, så kan